Jeg står her med Kato. Han er en blandingshund. Han er 9 år gammel. Han har jo selvfølgelig nogle forskellige issues, og dem skal vi arbejde på de næste 8 dage. Det ene af dem, det er petting, som jeg gør nu, og jeg har lige fået ham ind. Jeg sidder og ærer ham på brystkassen og kører ham lidt hen over ryggen. Jeg kan se det ene øre, det kører sådan lidt tilbage, ligesom, hey, hvad er det, du laver, ikke? Der sker ikke noget, stille og roligt. Og det her med at røre ørerne og røre de forskellige ting, det synes han ikke er særlig cool. Han har også bidt mange mennesker, eller bidt ud efter dem. Det vil sige, når man kommer gående med hunden, så vil han, åh, hej med dig, har du et eller andet? Og så når de stikker fingrene ned, så hapser han, så bider han. Det er ikke konsekvent, at han gør det, men han gør det. Kato, kom. Kom her, dreng. Jeg skal arbejde med ham de næste 8 dage omkring det her. Og der skal jeg laves nogle forskellige ting, hvor at han skal finde ud af, at det her med mennesker, det er jo helt fantastisk. Til gengæld, det der er det gode, det er, at han vil gøre alt. For en god bid. Det kan I se. Bam. Det vil jeg gerne. Der vil han det hele. Og vi vil også gerne fysisk kontakt. Nu sætter jeg mig lige hernede på gulvet. Skal se, så sætter jeg mig. Ej, sådan der. Så kan han det hele, ikke? Og jeg kan egentlig få ham til at komme op og gøre og være. Og vi er rigtig tæt på hinanden. Også med hovedet og alle de her ting. Der er ingenting omkring det. Det kunne vi godt få ham til. Men det skal jo ikke være sådan, at det er, at vi skal arbejde med godbidder altid. Fordi han skal også til dyrlægen, og der er godbidden altså ikke god nok. Og han har også været til forskellige trænere, og han har været til forskellige med kranslip i og alt muligt andet. Fordi han kommer op i en alder, hvor man skal med det. Jeg skal egentlig arbejde med ham de næste 8 dage. Og jeg har jo langsomt travlt. Og det handler om her, det er jo, at jeg presser jo ikke på. Jeg har jo ikke kun en time til at gøre det her. Jeg har de næste 8 dage. Jeg har al den tid, det skal være. Og til at egentlig, at ham og jeg vil finde melodien sammen, så han synes, åh, okay, det her med at blive rørt, det er noget mærkeligt noget, men det er okay, det kan betale sig. Han får ikke en godbid for det hele tiden, kan I se nu her. Og det er heller ikke den måde, jeg kommer til at arbejde med det på. Men det, jeg rent faktisk gør ved en hund, der har det sådan der, det er fuldstændig det samme, som jeg ville gøre med en valp, der var 8 uger gammel. Eller en hund, der var uhøflig, og bare ville hen og springe op. Det hele, det handler om, at det er, at hvis I ser det hele som sådan en trekantspyramide her, så er det herhen, vi skal, op i toppen af trekanten. Og så er der nogle hunde, der er her, nogle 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 er her. Det vil sige, tilgangen til dem er jo forskellig, og det er den jo også med ham. Men de skal jo samme sted hen, og de skal lære de samme ting. Så alle træningsmetoderne er det samme. Det, der er forskelligt, det er min indgangsvinkel og min sindstilstand. Den sindstilstand, jeg er i. Og oftest så er det det. Tit så sker der det, at vi står fast i vores træning. Ej, jeg har prøvet så meget at gøre, jeg kan ikke komme videre. Det kan mor her heller ikke. Hun kan heller ikke komme videre med ham. Kan du komme, dreng? Kom her. Kom her, skal. Hun kan heller ikke komme videre med ham. Og det skal vi jo selvfølgelig have vendt rundt på. Og derfor er det nogle gange bedre, at der er nogle andre, der rent faktisk gør noget ved det. Ligesom hvis de skulle til dyrlægen. Så det er ikke mor, der skulle tage ham til dyrlægen. Så var det måske mig eller en anden, der skulle tage ham ind til dyrlægen og se, hvordan han ledes. Fordi de har dårlig erfaring sammen omkring de her ting. Og det skal brydes. Og så kan du sige, hvordan kan man, det kan du ikke bryde, når det er, at du ikke har mor i træning også. Nej, det er du fuldstændig ret i. Men jeg kan lægge nogle nye ting ned i drengen her, ned i Kato, om at det er okay at blive pættet. Det er okay at lave alle de her ting. Så kan mor bagefter træne de her ting, at det er okay med andre mennesker, ligesom jeg kommer til at træne med ham, at det er okay at blive rørt af andre mennesker, uden at skal bide dem. Der kommer måske en godbid ud af dem, der kommer et eller andet. Jeg lærer ham nogle af de her 6-7-8 forskellige ting, som vi lærer alle hunde. Dem skal mor så også lære, og dem skal hun jo lære at vise over for andre mennesker. Og det er den måde, at vi egentlig kommer videre omkring tingene på. For hun er gået fast, og det er hun jo ikke den eneste, der er. Det er der jo mange, der er. Der er jo mange af jer derude, der er gået fast i. Hvordan kommer vi videre omkring det her? Så derfor kan du godt få nogle andre til at hjælpe dig. Det behøver ikke nødvendigvis være mig, det kan være nogle andre. Nu sætter han sig ned og tager det roligt. Det er jo ikke fordi familien, den nære familie, dem som Kato, de der 3-4 stykker, som der er, de kan godt pætte ham. Men andre kan ikke. Der er ikke nogen, der kan pætte ham. Der er ikke nogen, der kan æge ham hen over ryggen, køre sådan her hen over halen, alle de her ting. Lige, det er godt, hen over ørerne og alt det her. Klø ham herop. Åh, det er dejligt sker det, ikke? Nu lægger han ørerne tilbage. Det er sådan lidt, hvad er det, der lige sker, ikke? Men han affinder sig med det og siger, det er okay. Kom her, dreng. Jeg belønner ham lige for det. Jeg giver ham en godbid. Ved egentlig at sige, op. Får jeg få lov at pætte dig hernede på brystkassen, så får du også en godbid. Det er fint, ikke?
Så hvad handler det her om? Det handler om i bund og grund om, at det er, at I skal... Nogle gange så får vi et dårligt forhold til vores hund. Nogle gange så sidder vi fast. Nogle gange så er det bare øv, og vi kan ikke komme videre. Hvad så, skat? Ja, det er godt, dreng. Sådan det er. Og vi kan ikke komme videre. Og der skal man have noget hjælp fra nogle andre. Og det er jo så det, at mor har gjort nu i det her. Og jeg glæder mig rigtig meget til at arbejde med ham. Men i bund og grund, nu står han også, han vil gerne ud og tisse og ud og på toilettet og alle de her ting. Og han ved godt, hvor døren er herhenne. Så derfor står han også og kigger på det. Hvad så, dreng? Hvad så, skat? Ja, hvad så? Vil du gerne ud? Vil du gerne ud? Ja, det vil du gerne. Sådan der. Men det handler også om stemninger. Fordi når jeg siger, at det er, at vi skal have langsomt travlt, så er min stemning, den er jo stille og rolig. Jeg har ikke travlt. Jeg skal jo ikke nå at æge ham på brystkassen inden for 20 minutter. Som dyrlægen skal, eller den, der nu engang skal lave, sådan noget, når man masserer dem og alt muligt andre ting. Det skal jeg jo ikke, fordi jeg har ikke kun afsat en time til dem. Vi har afsat 8 dage. Jeg har masser af tid, og det vil sige, den tid skal også til en gang imellem. Og det er det, der er vigtigt. I stedet for bare at presse hunden ud i, nu har jeg bestilt tid til massage, så det er nu. Eller nu har jeg bestilt tid til svømmehal, så nu skal du ud og med mig lære at svømme på 20 minutter, eller hvad ved jeg. Nej, tag tid. Det tager tid. Det tager noget tid. Selvfølgelig gør det det. Og jeg glæder mig rigtig meget til at arbejde med ham. Han har det i øvrigt også med andre hunde, fordi han er blevet bidt. Så kommer han faktisk selv hen og tilbyder sig her. Lige kommer hen og siger, gider du ikke af mig? Det var dejligt, at han lige tog det der 2-3 skridt. Så prøver jeg at slippe igen og se, om han måske tager et skridt eller mere herhen. Han er også blevet bidt af 3 hunde, og så han har det selvfølgelig også med hunden. Han har det med hunden, der siger Han har det ikke med hunden. Hvis de lader ham være, så han lader han egentlig i bund og grund også den være. Og det er jo egentlig et meget godt udgangspunkt, kan man sige. Men så er vi da så langt med ham, eller det er mor så langt med ham. Men det kræver også, at det er, at han... Vi skal bare derhen, hvor det er, at han bliver ligeglad med andre hunde. Nu gik han væk, da jeg adede ham på brystet, for ligesom at sige, ja, det der, det gider jeg ikke. Det jeg så kan nu, det er, at jeg kan invitere ham længere hen til mig. Ja, gå væk fra ham, og så lad ham komme hen. Kom da, kom her, skat. Ja, så kom. Ja, de er heroppe, dem du gerne vil have, ikke? Sådan er det. Og så gør han det jo ikke for mig, så gør han det jo for godbiden, det ved jeg godt. Men igen, så er jeg ham på brystet, holder lige den her, og siger, ja, det er fint, tak. Fordi jeg må ale på brystet, så får du den her, ikke? Tak for det. Ja, det var godt, skat. Og nu slikker han mig på fingrene for at få resten med, ikke? Men i bund og grund, så handler det om, at det er, at vi har langsomt travlt. Og det skal vi gøre på den stille og rolige måde. Og vi skal lade være at presse vores hund mere end højst nødvendigt. Vi er nødt til at mærke og smage, hvor fanden er hunden henne? Hvor er det? Nu skal jeg til dyrlæge, fordi jeg har bestilt kl. 4, eller hvad ved jeg? Nej. Og du skal i øvrigt heller ikke træne dyrlæge, når du har brug for dyrlæge. Du skal træne dyrlæge, ligesom alle mulige andre træningsøvelser, når du ikke har brug for det. Kom dog ned til dyrlægen. De fleste synes, det er okay, at du kommer ind lige og siger, dag og hej, og ind i ventelokalet, og bare er der, og så kommer ud igen. Fordi det er trods alt dem, der skal arbejde med hunden den dag, at det er vigtigt, at den kommer derind. Ikke? Så god træning til jer andre derude. Så vil jeg fortsætte lidt med ham her, og så lige gå ud og slå en streg med ham, fordi det vil han gerne.